Ja, mit navn er Gitta Kortsen Nielsen, og jeg arbejder ved SEGES, hvor jeg arbejder med bekæmpelse af sygdom og skadedyr i landbrugsafgrøder. Og jeg vil fortælle om forsøg og erfaringer med sædskiftesygdommen kålbrok i raps og i korsblomstrede efterafgrøder i Danmark. Og til at begynde med, så kan vi lige kigge på arealerne med raps og korsblomstrede efterafgrøder. Vi har ca. 160-180.000 hektar med vinterraps, og kun ca. 1.000-2.000 hektar vårraps. Og på ca. 250.000 hektar, der dyrker vi korsblomstrede efterafgrøder. Og i alt der dyrker vi ca. 2,6 millioner hektar. Og kålbrok, det er den vigtigste svampesygdom i raps i Danmark. Og smitten den kan holde sig i jorden i op til 18-20 år. Og dyrker man raps, så skal man løbende tjekke, om det er ved at komme kålbrok i markerne. Fordi de angrebne planter, de kan godt se normale ud ovenover jorden, men så alligevel have broksvulster på rødderne. Og det gælder om at opdage angrebene tidligt. I bare 1 gram broksvulst, der er det mellem 100 og 200 millioner sporer. Så fra en enkelt plante, der kan der blive afleveret rigtig mange sporer i jorden. Og smitstof, det bliver også slæbt ind i marken via jord på maskiner. Og derfor ser man også tit de første angreb, der hvor man kører ind i markerne og i foragerne. Man ser det også tit i lavninger, hvor det er mest fugtigt, som er gunstigt for svampen. Så man skal især kigge de steder, når man tjekker sine marker for eventuelt angreb. Kålbrok, det er et stigende problem i raps i Danmark. Vi har ikke udført nogen landsdækkende undersøgelser af udbredelsen, men Sønderjysk Landboforening de fandt i Haderslev-området i en undersøgelse, at der var kålbrok i 57% af rapsmarkerne, og det er jo rigtig meget. Og det ligger nok også over gennemsnittet, men vi anslår, at der er smitstof af kålbrok i cirka 1/3 af rapsmarkerne i Danmark og måske mere. Vi dyrker kålbrok-resistente sorter på 2-3% af rapsarealet. Fugtig jord fremmer kålbrok, og det skyldes, at sporerne de breder sig ved at svømme i jorden. Sporerne har nemlig en slags svømmefødder. Så der sker en større spredning, når det er fugtigt. Varme efterår det fremmer også kålbrok, og det er fordi svampen kun kan opformere sig, hvis jordtemperaturen er over 8-10 grader. Og det er også derfor, at tidlig såning det fremmer angreb. Klimaændringer med højere temperaturer og flere skybrud, det fremmer også kålbrok. Her der kan I se jordtemperaturen på en lokalitet i Danmark, nemlig ved byen Aarhus, hvad den har været i de sidste 3 år. Og I kan se, at jordtemperaturen først kommer under 10 grader i november måned. Så der kan ske en opformering længe i efteråret. Og opformeringen den er selvfølgelig hurtigst tidlig i efteråret, hvor jordtemperaturen er højere. Kålbrok er mere tabsgivende, hvis svulsterne sidder på hovedroden, end hvis de sidder på siderødderne. De her 2 planter de er fra den samme mark, og de er fotograferet om foråret. Og I kan se, at planten med angreb på hovedroden den er udvintret, mens den anden plante med angreb på siderødderne den vokser videre. De fleste af planterne i den her mark de var angrebet som planten til højre, men alligevel gav marken 40 hektokilo per hektar, som er ganske godt. Men det er nok også kun fordi, at marken var veletableret. I kan se, at det er nogle fine, tykke stængler. Her kan I se en undersøgelse af udbytteniveauet i en mark med kålbrok. I de moderat angrebne områder, hvor der hovedsageligt var angreb på siderødderne, der var udbyttetabet 23%. Men i områder med angreb hovedsageligt på hovedroden, der var udbyttetabet 68%. Så kålbrok kan være meget tabsvoldende. Her er der ser en oversigt over faktorer, der påvirker opformeringen af kålbrok, og så betydningen af de enkelte faktorer. Og jo flere krydser, jo større betydning. Og jeg vil starte med det, som har allerstørst betydning, nemlig sædskiftet, og så dermed hyppigheden af rapsdyrkning. Og på en 5-krydsskala, der får sædskiftet selvfølgelig 5 krydser i betydning. Herefter følger sennep som efterafgrøde,
og så spildplanter af raps i rapsdug. Og de to faktorer får 4, henholdsvis 3 krydser. Men lad os starte med at se på betydningen af sædskifte. Her der kan I se en undersøgelse af angrebene af kålbrok i 28 vinterrapsmarker. Og angrebene de er sammenholdt med antal rapsfrie år i sædskiftet. Og I kan se, at jeg har sat sådan en lodret streg ved 5 rapsfrie år. Det fremgår, at 5 rapsfrie år det giver mindre angreb end 3 og 4 rapsfrie år. Og vi anbefaler derfor mindst 5 rapsfrie år. Her kan I se, hvor tit der dyrkes raps i sædskiftet i Danmark. Vi har data fra over 10.000 rapsmarker. Og I kan se, at de fleste, nemlig 30%, de har 4 friår mellem raps, mens 25% har mindre end 4 friår mellem raps. Og resten, cirka halvdelen, de har 5 eller flere friår mellem raps. Og da vi anbefaler 5 friår mellem raps, så kan vi konkludere, at cirka halvdelen skal have ændret deres sædskifte. Altså cirka halvdelen af de danske landmænd skal have ændret deres sædskifte. Som sagt, så giver spildplanter af raps efter rapshøst også en del opformering af kålbrok. Og det er fordi, der er rigtig mange planter for det meste, og så fordi jordtemperaturen den er høj i august. Og cirka 3 uger efter fremspiring, der kan man se svulster på rørene, og når der er svulster, så er der sket en opformering af kålbrok. Her der har jeg været ude i en rapsdugmark og kigge på spildplanter, om de har været angrebet af kålbrok. Og som I kan se, så er der kålbrok på spildplanterne i den her mark. Også selvom spildplanterne kun har 2 løvblade. Så der kan komme angreb ret hurtigt, som I kan se. Korsblomster og ukrudt, som her hyrdetaske og agerkål, de kan også opformere kålbrok og så give det, som vi kalder et falsk sædskifte. Til højre, der kan I se raps spildplanter i en hvedemark om foråret. Men da der oftest er færre af de her ukrudtsplanter og spildplanter i resten af sædskiftet, så har jeg kun givet 2 krydser i skemaet ved betydning af korsblomster og ukrudt og spildplanter i resten af sædskiftet. Vi anbefaler at bekæmpe rapsspildplanter på den her måde. I rapsduggen der anbefaler vi glyfosat tidligt, og dosis det er ca. 500 gram aktivstof per hektar. Stubbearbejdning har også effekt, men man skal ikke udføre for dyb en stubbearbejdning, fordi man så får mindre henfald af ukrudtsfrø. Og der er lavet forsøg med tidlig deldeling, eller tidlig sprøjtning med glyfosat og tidlig harvning, og de viste, at der fik man mere reduceret kålbrok, end hvis man lavede en sen behandling med glyfosat eller lavede en sen stubbearbejdning. I vintersædet, der kan vi bekæmpe rapsukrudt under fremspiring med Matheno Duo. Vi kan også bruge Express, men så er der restriktioner i middelvalget til foråret. Og i efterafgrøder, der er sprøjten enten ikke tilladt, eller der er ingen godkendte midler. Her der har vi igen vores oversigt over faktorer, som fremmer kålbrok, og vi har set på sædskifte som den vigtigste faktor, og så spildplanter efter rapshøst som den næstvigtigste. Vi har også set på korsblomster og ukrudt, og i den samme gruppe der har vi fugtige pletter i marken, lavt reaktionstal og tidlig såning, som også fremmer kålbrok. Og forsøg med kalkning har vist, at man ikke kan kalke sig fra problemet, men er der behov for at give kalk, så kan man med fordel give kalken forud for rapsdyrkning. Raps skal selvfølgelig ikke så sent, at udbyttet falder, men der er ingen grund til at så raps 1. august, når man har meget raps i sædskiftet. Så kan I se, at jeg har givet kålbrokresistente sorter 1 kryds, men op til 5 krydser. Og 1 kryds, det er der, hvor resistensen virker, og 5 krydser, det er, hvis resistensen den er nedbrudt. Heldigvis så virker resistensen i de kålbrokresistente sorter stadigvæk, og det kan I se på det billede her. Der er der udsået en kålbrokresistent sort
i en mark, hvor der er meget smitte med kålbrok. Men så slap udsæden op, og I kan let se, hvor der er sået en kålbrok modtagelig sort. Der er rapsen nemlig gået helt ud. Om de kålbrokresistente sorter, der kan vi sige, at spildplanter af de resistente sorter, de spalter ud, så man får en opformering. Men det er kun i begrænset omfang. Så kan vi også sige, at resistensen den kan nedbrydes, og risikoen for det øges, hvis man dyrker hyppig raps. De resistente sorter, de har alle sammen det samme resistensgen. Det vil sige, hvis resistensen den nedbrydes, så bliver alle sorter modtagelige. Så man skal kun dyrke resistente sorter, hvis der er forventet smitstof af kålbrok i marken. I Tyskland og UK, der er set flere tilfælde af kraftige angreb i de resistente sorter. Og smitteracer, som kan angribe de resistente sorter, har vi også fundet i flere tilfælde i Danmark. Det har vi fået analyseret ved det tyske Julius Kühn Institut. PT, der ser vi heldigvis kun svage angreb i de resistente sorter i Danmark. Her der kan I se udbytteniveauet i 5 kålbrok-resistente sorter, som dyrkes i Danmark. Og forholdstallet for udbytte er vist. I kan også se udbyttet i 4 ikke-resistente sorter til sammenligning. De resistente sorter de yder ca. 5-10% mindre udbytte end de modtagelige sorter, og det er på ikke-smittet jord. Så vil jeg se på opformering af kålbrok i efterafgrøder af ålerække. Og her der kan I se 4 forsøg, hvor der primo august er udsået 9 sorter af ålerække, og så 2 rapssorter. Og der er udsået en resistent rapssort, og der har vi valgt Alaska som repræsentant. Og der er også udsået en modtagelig sort, og der har vi så valgt Butterfly som repræsentant. Og de her forsøg de er udført i marker med meget smitstof af kålbrok. Og på y-aksen der har vi indeks for kålbrok. Og indeks det går fra 0 til 100, og 100 det betyder, at der er store svulster på de fleste af planterne. Og så er angrebene af kålbrok, de er så bedømt ultimo oktober. Men det fremgår, at der kun er en lille opformering af kålbrok ved dyrkning af ålerække. Og der er ingen forskel mellem sorterne. Opformeringen i den kålbrokresistente sort, den var på samme niveau som i ålerække. Mens der var enormt kraftige angreb i den kålbrok modtagelige sort. I en anden tilsvarende forsøgsserie har vi også haft sennep med, og opformeringen i sennep den lå på samme høje niveau som i den kålbrok modtagelige sort. Så sennep er også meget modtagelig. Det meste smitte af kålbrok det bliver opformeret om efteråret. Men når jordtemperaturen stiger til over 8-10 grader om foråret, så kan der også godt opformeres noget smitte om foråret i raps. Her der ser angreb af kålbrok i ålerækker og i sennep. Og ålerække blev som sagt kun lidt angrebet, mens sennep blev enormt meget angrebet i forsøgene. I samarbejde med planteavlskonsulenterne, der har vi også undersøgt omfanget af kålbrok i alt 90 marker med efterafgrøder af ålerække. Og det har vi gjort i efteråret 2017 og 18. Og det vi fandt, det var, at det gennemsnitlige angreb i ålerække, det var 0,3% angrebne planter. Og det højeste angreb, der blev fundet, det var 6% angrebne planter. I 54% af markerne, der forekom der også spildplanter af raps. Og i marker med spildplanter af raps, der blev angrebet af kålbrok også bedømt på spildrapsen. Og det gennemsnitlige angreb i spildrapsen, det var 7,9% angrebne planter. Og den mark med de kraftigste angreb, der var det 90% af spildrapsplanterne, som var angrebet af kålbrok. Vi kan derfor konkludere, at ålerække kan opformere kålbrok, men i meget begrænset omfang. Men hvis der er mange spildplanter af raps i ålerækken, så kan det give en større opformering. Og det I ser på billedet, det er spildplanter af raps i en ålerækkemark, fotograferet i februar. Jeg har derfor kun givet efterafgrøder af ålerække et kryds i skemaet, fordi vi har set en meget begrænset opformering i ålerække. Men jeg har samtidig sat et spørgsmålstegn, og det skyldes,
at flere forædlere de frygter, at resistensen hos ålerikke den kan nedbrydes, hvis man udsætter sorterne for meget smitstof af kålbrok. Så det skal man undgå. Til sidst en konklusion. Tjek jævnligt rapsmarkerne for kålbrok, så man opdager angrebene i tide. Og have mindst 5 rapsfrie år, og helst flere. Og reducere antallet af rapsspildplanter, både efter raps, men også i efterafgrøder og i resten af sædskiftet. Dyrk ikke sennep som efterafgrøde i sædskifter med raps, det er den for modtagelig til. Og dyrk ikke ålerikke som efterafgrøde i sædskifter med hyppig raps. Tak.